Velkommen til Church Explorer. Du skal være opdagelsesrejsende i gudstjeneste og kirke. Kirken og gudstjenesten kan nogle gange virke som en helt anden verden. Måske skulle vi bare se os selv som opdagelsesrejsende for at undersøge, hvad det er for en verden. I din konfirmandundervisning vil du høre om dåben, du vil høre om nadveren, og du vil også høre om Jesus som Guds ord. Når du hører om de emner, så må du høre godt efter, for på et tidspunkt vil du få en opgave, der går ud på at lave en lille film på 2 minutter, hvor du med dine egne ord forklarer for eksempel, hvad dåb er, eller hvad nadver er for noget. Tirsdag den 25. marts kl. 19 skal du være med til Church Explorer gudstjeneste i Haderslev Domkirke. Her vil de bedste film blive vist, og den bedste film premieres med en biograftur til hele gruppen, der har lavet den. Du kan se mere på Facebook-gruppen Church Explorer Haderslev, eller spørg din præst, hvis du vil vide mere om konfirmand lommefilmprojektet. Vi ses!